I dag skal vi spille 99 in the Forest. Så ja, lad os bare komme i gang. Jeg tænker, at denne gang spiller vi alene uden nogen andre. Så ja, nu går vi ind i en bane her alene. Så vi kan... Jeg tænker i den her video er sådan... hvad det hedder... missionen er nok, at vi skal... Eller ikke sådan missionen, men det vi sådan... Jeg har sådan... Vi skal... Det er... Og egentlig og... hvad det hedder... tæmme en ulv. Det tænker jeg vil være meget fedt at gøre. Lægger lidt det her på en gang. Sådan der. Så lige en ponyfoot, fordi jeg skal have... Kan vi lige også lige samle nogle af de her græskar, fordi at ja, de er mega gode, fordi de mætter rigtig meget. Og det er virkelig sådan en fed update, at de snart har lavet. En fest chat så tæt på. Fedt. Flashlight. Fedt. Og 2 stykker kugler. Og 2 stykker løgmesserne page. Så har vi den og den der kugle. Og så har vi de her græskar her. Og så har vi 3 græskar her. Det er meget fedt. Skal vi lige kravle op i den her. Jeg slår den der ulv ihjel. Så vi allerede har en del af det, vi skal have. Det her skal vi i hvert fald have. Så skal vi lige tilbage til lejren, fordi vi skal have 3 af dem. Og 3 af det andet kode der. Så skal vi ikke lige spise, men vi skal bruge det. De her græskar, de er så til at spise. Så nu tænker jeg, at vi skal ind i den der derovre. Fordi så måske er der noget. Vi skal i hvert fald have noget grab og sådan lidt forskelligt. Og der er sådan en chest heroppe. Hvilket er meget fedt. En revolver mega fedt. Skal vi have alt det her grab her. Så kan vi lige hoppe ned og tage det her. Og det her. Så har vi 4 stykker grab. Den er god. Nå, men lad os gå tilbage til lejren og få alle de 4, 5, 6, 7 stykker i den her. Og det var fedt, at vi fandt den, fordi så havde vi 9 stykker. Fedt. Sådan der. Og så skal vi bare have noget mere af det her. Ja, 2. Og en af dem der. Så skal vi lige, imens det lige er nat her, lige få den sidste af denne her. Så mangler vi kun de der steak. Sådan der, så jeg til min ulv. Og så selvfølgelig skal jeg lige have fundet den der fløjte, så vi kan faktisk gøre det. Så imens vil lige spise et græskar, fordi det giver jeg lidt sulten. Den får jeg, fordi jeg har købt den her. Og så fik jeg den her, har jeg fået den her med. Men skriv lige ned i kommentarfeltet, hvis I ved, hvad den her skal bruges til. Men det aner jeg seriøst ikke. Jeg skal have hugget noget træ. Blandt andet, jeg kan købe et mat.
går det altså på at skulle have fundet sådan en bunnyfoot til. Fordi jeg kunne virkelig godt bruge en bunnyfoot. Der var en bunnyfoot. Og nu skal vi ud og se, hvornår langt vi kan komme med at få nogle wolf. Få nogle steak af wolfene. Der er en ulv hernede, kan jeg se. Så kom her, ulv. En steak bare. Men vi skal lige gå over til den der, for vi har fået lidt mere liv, tænker jeg. Er der noget godt noget sted ud? Den her er god. Og så... Nej, den der vil være med herover. Er der også noget, måske? Og så her. Nej, det er det bedste. Og der skal vi ikke lige hende. Måske kan jeg dræbe en ulv. Og der. Fedt. Så skal jeg bruge stikken. Så tror jeg faktisk, vi er der. En stik. Så der har vi lige den her. Skal sådan en der. Og så har vi et stykke kul. Og så noget grape. Og den sidste er den her. Sådan der. Så har vi alt det her, vi skal bruge. Skal vi bare ud og finde ud, hvor fløjten er. Den er lige derovre. Den kan jeg lige hente. Inden natten kommer, kan jeg lige hente fløjten. Na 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 na. Jeg bruger den der, den der, den der, den der, den der, og den der. Så skal vi åbne ulven. Ulven. Hvor er der en ulv derovre? Ja. Ja. Du. Sådan her, og så fløjt den igen. Og så en den der, og sådan en der. Så har vi en ulv. Kom så, ulv. Jeg er virkelig sulten, så kan vi lige spise det her på vejen. Og så det her med her. Ej, det er ikke meningen. Nå, skal den hedde et navn, skal den ikke? Jo. Den skal hedde noget, tænker jeg. Skal den ikke hedde... Vilo. Hej, Vilo. Det er min ord. Så kan du faktisk komme med. Shit. Så, lige der. Godt. Ja, du er sådan en god ulv, er du? Du er sådan en god ulv, Vilo.
Ja, du synes, en god uld. Nå, men i dag tænker jeg bare, at vi skal have hugget en hel masse træ til crafting build. Fordi vi har slet ikke craftet noget som helst endnu. Vilo får lige lov til at sidde derhjemme. Og så er lejren. Jeg skal lige Vilo og sende noget med hjem. Jeg tager noget med hjem til Vilo. Her Vilo. Mad. Her spiser du din mad. Ja, jeg er så sød mod dig, at jeg bare lige kan lige, hvad det hedder, og koge dem for dig, så det er stegt koge. Værsgo. Spiser vi lidt græskar, og så putter de her 3 æbler, og så har vi 12 og 13. Så kan vi lægge den der, og ej, der mangler lige en god. Nå. Det må så blive et lille problem med, at vi går og finder godt. Skal jeg have den der, og så en 6. Skal lige ud og have fundet et stykke grab. Et stykke grab. Tak. Og så er der et stykke kul hernede, vi kan tage også. Og så et stykke lille mangler. Skal jeg ligge hernede og tage til dig her? Der plejer også at være en hel masse dem her. De er revolverskud nemlig. Det er det værste med skruer. Og så en iron kist. Vi skal være helt ærlig, så håber jeg, vi kan godt spille. Det er også fint. Det er også fint nok. Nu går vi tilbage til lejren med de små ting, vi lige har fundet. Og så tænker jeg, at det står så det godt det der derhen. Så den sådan der. Og sådan der. Og så har vi 4 stykker. Og så med, jeg ved jo ikke, jeg skal have, jeg vil gerne have sådan til os her, og så der, og der, sådan der, og så har vi en seng her. Næste dag tænker jeg, fordi jeg har ret mange revolverskud, så jeg tænker, at næste nat bliver simpelthen, at vi skal ud. Men jeg tænker ikke, at vi tager Vilo med. For Vilo er meget lille wolf, og han skal ikke blive dræbt. Godt Vilo. Du er en sød dreng. Godt sød Vilo. Men Vilo er med til det her, så Vilo er med lige meget, lige så meget som mig. Kom Vilo. Ja, kom Vilo. Ja, kom Vilo. Ja. Kom. Sæt dig her. Sæt dig her, Vilo. Så er det det. Skal jeg lige bare få sjov til min kanin? Sådan der. Så har vi en kanin. Den skal hedde Nino. Okay, nu jeg fik et chok. Kom Nino. Over til... Over der. Stå. Der. Sæt. Skal du lige have det?
Så vi smuler med. Ellers tager vi også lidt græs, så vi får fuld med. Så skal vi lige herover og se, hvor det første barn er henne. 300 meter den vej. Så tager vi kun lige hen og får det første barn. Det er lige her nemlig. Kan vi lige tage alt det, der ligger der bagefter. Så skal vi lige op med min revolver. Kan du stoppe? Ikke lige nu, godt. Godt ønske, kender, men jeg skal lige... Og sådan. Og der er det en til hver. Sådan der. Det første kit. Reddet. Det er godt nok. Skal vi lige åbne den her kiste der. Op og herhen og til alt det her. Så det ligger her. Og så vi åbner den. Ved jeg ikke lige, hvad jeg skal bruge til, for jeg er alene. Men hvis jeg er ved at dø, så er det da dejligt at have, så jeg lige kan tage en bandage. Så har vi det. Lige nu samler jeg bare en hel masse skab, går rundt og... Ja. Samler. Jeg tænker, at jeg bare går tilbage nu, der er ikke rigtig noget. Oh shit. Der stemte jeg på laveren lige nu. Hvorfor jeg gider ikke have der her smukmeter. Så tager vi den der. Lad mig være, lad mig være. Nej. Jeg ved ikke, hvad det hedder, det der kit. Nå. Dræb ham. Ja, dræb den. Dræb den. Tak, hvor du god dreng. Lytter til mor, godt. Lytter til mor. Lige nu du skal ikke med. Du er bare lille. Sæt med. Og nu skal vi lige have sådan nogle det, og så vil lige kan sådan bare beskytte basen en lille smule. Hvor godt det gør sådan særlig meget, men så er der en lille smule beskyttelse rundt her. Og så skal vi lige have hugget en masse træ. Og lige nu sker der ikke så meget, Vilo, så kan du lige komme her og se.
Og så skal vi bare lige have den der kolletist og penge og de der penge og den der kolletist og den der. Sådan der. Så bare lige lidt den der. Og den der. Og læg den der og sådan noget. Så lige have noget mad. Sådan er der lidt af sådan her. Og så skal vi have noget masse træ lige. En hel masse. Skal vi lige en hel masse kugler. Jeg skal ikke ud herfra. Men jeg tænker da, at missionen var lidt i den her video og til min ulv, så der er ikke særlig meget andet tilbage, end at huske at like og subscribe, og skrive noget i kommentarfeltet, hvad vi skal spille næste video, eller lave, eller gøre næste video. Så ja, vi ses i næste video. Adios, amigos.